Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg skal høre, hvis man kan høre mig for mit hår, som der er virkelig grimt lige nu. Men ja, jeg har nogle sten her, hvor jeg har blevet noget glemmer noget i, og jeg kan se noget af det her. Men ja, det vil jeg bare se, hvad der ser ud til dem. Så jeg starter med den her lille af, med det hvide glimmer i. Får vi lige op. Sådan der. Okay. Så den er vel ret flot med det hvide i. Altså der er en lilla, som det var, jeg puttede i den der. Jeg vil have puttet den i den her, men jeg tænkte sådan, man kan ikke se, hvis det er lilla med lilla. Og så den har også lilla, men den er sådan mere lyset lilla. Så ja, man kan ikke rigtig se den. Så der er i, skal jeg lige se, man kan se den lidt glimmer, men man kan ikke rigtig se det, og det føles bare mærkeligt, men den er stadig virkelig god. Ja, den var lige så god sidste gang, skal jeg bare lige sige. Den er ikke blevet dårligere, den er ikke blevet bedre af det, hvilket var fedt nok, men jeg vil selvfølgelig gerne have haft det til at være bedre, men ja. Vi ruller den lige. Så det var egentlig det. Så har vi en pink med gul glimmer i. Jeg elsker den der ASMR, man får, når jeg må klare dem sammen. Den er vist lidt mere synlig i her. Jeg tror, jeg puttede flere i den her, men der var ikke så meget tilbage af de her to. Så den puttede jeg ikke så meget i. Altså, jeg tror godt, at jeg kunne putte lidt flere glimmer i den her. Men på samtidig, så kan man bare så føle sig vildt mærkelig. Altså, man kan se, at der er en lidt herover af. Men ja, så meget kan man heller ikke se. Og den er også blevet... Altså, den er ikke blevet bedre, den er heller ikke blevet dårligere. Jeg skal også ud og købe nogle flere slim i dag. Eller en mere. Så det er fedt. Okay. We just roll it. Ja. Okay, de to er færdige. Så har vi den her lyse pinke lidt af. Med lidt af glimmer i. Der er nok det, man kommer til at kunne se den mest i også. Hvad hedder det? Det her er sådan en Bounicking Party scene. Og det skal ses, når man har haft den lagt i lang tid, og man så har den ud først, så kan den godt føles lidt klam og slime og sådan noget. Men det er normalt. Altså, der skal man bare lige have den op og lade den. Der er med den lidt. Men ja, altså, der er kommet... Ja, i den her nu her, kan man se. Altså, en eller anden, der blev bedre eller dårligere. Men, ja. Så ja, det her er i hvert fald den her. I kan lige se, hvor god den er. Ja, den er ret okay god. Den vil vi bare lige der. Og så har vi den her. Altså, den her den er blødere og nemmere at gøre sådan her med. Det er helt klart den bedste. Som I kan se her. Men den er også fin. Og den pinke. Altså, den har helt tiden været nemmere at skille og sådan her. I forhold til de andre. Så jeg er egentlig ikke sket så meget med dem, kan man vel sige. Men ja, det var sådan her meget korte video. Håber, at I kunne... Ja, lige, jeg skal lige se noget mere, faktisk. Så der, nu har jeg bare lige taget den sådan her. Og den kan man faktisk også gøre sådan her med.
menneske gør dårlig for en vildt dårlig videokvalitet. Men ja, sådan noget kan man nok læse også. Jeg skal lige prøve at stille. Se her. Okay, I ser det lige her. Så ja, man kan i hvert fald gøre sådan her. Og det virker de også godt ved. Men nu så skal man nok lige holde lidt fast i dem. Jeg kan passe den der på sammen med sådan en af Mungers figur. Okay. Sidste af dem. Ja, den kan man faktisk også. Men ja, vi ses!